Opfindelser har skabt varme. De har skabt idéer om alle menneskers medbestemmelse. Muligheden for at finde vej ud over de åbne vidder. Edison skabte lys i mørke. Graham Bell fik os til at kommunikere over afstande. Og World Wide Web har givet os nærhed de sidste 25 år. Men nogles idéer udsletter andres. Lad nye idéer blomstre. Hvad bliver det næste? Er det din idé? Skal du forandre dig?